Bríet og Kalli og Steinn Kári. Alveg fyrir. Hvernig getur þið verið sæt og sniðug? Ekki sådan... Okay. Skal vi lave et video til Rasmus og Katrine? Ja. Og vil du gerne sige noget til dem? Ja. Hvad vil du sige til dem? Jeg vil sige... Den valgpakke at pakke. Er det gået godt med at pakke? Det er gået godt med at pakke. Hvordan har du det med elefanten, Karl? Ja. Har du det godt? Ja. Kan du lide elefanten? Ja. Og hvad siger elefanten? Ja. Hvad siger det? Ja. Hvad er det, du har, Sten? Hvad er det på dansk? Kan du huske det? Nej. Tykkegummi. Tyggegummi. Bríet, ætlar að veifa Rasmus og Katrínu? Veifa, veifa. Hvad siger du, pappi? Bríet, hvað segir kísa? Hvað segir kísa? Ja. Hvad siger katten? Mamma, siger katten. Mamma. Det må ikke være med. Vil du gerne sige noget til Rasmus og Katrine? Hvad? God rejse. Vil du sige noget? God rejse eller noget? Hvad var det? Smil i kom. Ja. Vil du sige måske god rejse til Amerika? Farvel. Ja. Hvad har du i munden, Karl? Har du noget i munden? God rejse. Farvel. Kom godt til. Hej så længe.